hedder Claus Nymark, og jeg har gået på korsjagt i ret mange år, og skudt en del gas, og vi videreudvikler jo hele tiden vores jagtform, og forsøger at blive bedre og bedre til at få de gode oplevelser, og til at få skudt gassene på en fornuftig og anstændig vis. De skal tæt på, de her store skudstærke fugle, for at vi kan nedlægge dem uden anskydninger. Og det gør vi bedst ved at bruge det grej, som virkelig fungerer. Der er kommet nogle nye lokkefugle til Danmark. Avian X hedder de. Og det er nogen, som Dangate har fået hjem. De er fuldt flokket. Det vil sige, at hele kroppen er belagt med flok, så de ikke skinner i solen. Når vi stiller dem op, så bruger vi sådan en motion stick her, som giver vores lokker bevægelse. Det er vigtigt, at vi ikke bare har nogle døde klumper, der står på jorden, men at de lige så stille kører frem og tilbage i vinden. Ikke for meget, ikke for lidt. Der er fire indstillingsmuligheder nede i bunden af den her, hvor man ligesom kan ændre, hvad vej hovedet vender. Og de skal jo ikke alle sammen stå med hovedet op i vinden, fordi så ligner det jo en flok gæst, der er på vej i luften. Og det er jo ingenlunde det, vi ønsker at demonstrere, når vi er på jagt. Vi jagter de gode oplevelser. Vi jagter, at gæstene kommer ind på stive vinger og er ved at sætte sig 17-18 meter væk, så vi kan skyde dem døde i knaldet. Det er der, adrenalin den pumper. Det er der, det er fedt at være på jagt. De har en god hvid bagdel, som syner rigtig meget. Og det er jo fullbody gæs, som virkelig ligner en flok levende gæs, der går og fourgerer på marken.